Hej og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen spille Skinbestemmer Challenge nummer 6, må det være. Og det er lidt tid siden vi lavede det sidst, men der var en masse ting at lave sidste sæson, så vi fik aldrig rigtig tid til det. Nu er vi i gang igen, og det jeg kommer til at gøre nu, det er at jeg viser de challenges jeg har klart den her gang, og så viser jeg mine skins, sådan hvis I har nogle idéer. Og hvis I ikke vil se det, fordi der er nogen, der kan godt lide at gå i detaljer, nogen vil gerne bare se gameplay. Så der kommer en lille timestamp på skærmen nu. Så kan I gå derhen i videoen, hvis I bare vil se gameplay, og ikke vil se mig vise alt det her. Så ja. Dem jeg går klar i dag. Jeg overvejer at tage dem her med, men det kan jeg ikke lige finde på noget. Så vi har Groot. Her må jeg ikke løbe, for det er der træ. Sjovt nok. Så har vi Silverman her. Han, der må jeg kun lade med de der crash sites og få loot derfra. Så det er både droner og den der kiste, og jeg må også godt få våben fra dem. De der robotter, men kun fra crash-sitet, ikke inden ved Stark. Så er der Layman, har jeg ikke brugt før. Det har jeg også med fisken, men de passede godt lige til. Boogie Bomb, jeg skal have ramt en person med en Boogie Bomb. Hvis jeg så rammer ham, og jeg så skyder ham, og han så ikke danser mere, så må jeg stadig godt skyde ham. Han skal bare være ramt af en Boogie Bomb. Ja. Yeah. Mosquito, ja, det var til, at du kunne komme på en myre. Der skal jeg lande ved, hvad hedder det der? Anthouse, det der hundehus, og få loot derfra. For at vise det lidt love. Det er sådan lidt lortested egentlig, men så kommer jeg da derhen. Det er da ikke så tit normalt. Så ja. Det er godt. Rapscallion, hun er en røver. Det er unvolted loot only. Så det er våben, der har været i spillet før, så man kommer tilbage i den her sæson. Så det vil sige pump, tag SMG. Jeg ved ikke om Silence SMG tæller, for den var der også lidt i sidste sæson. Eller var det sæson før? Det ved jeg ikke. Den tæller nok ikke med. Hvad er der ellers? Er det kun de to der? Der er sikkert et eller andet, jeg har glemt. Ja, det gør så lige meget. Dummy. Der skal jeg sidde i en bil. Nogle af de her challenges har vi lavet en helt video med. Men derfor tænkte jeg, det godt, de passer ind alligevel. Det er sådan lidt anderledes, hvis det er bare en, der sidder i en bil hele tiden. Frem for hvis det er et helt hold, der sidder i en bil hele tiden. Og så fish sticks her. Der skal jeg have fiskeeffekter på, for jeg må skyde på folk. Så det vil sige, at jeg må have den der hopflopper. De var de lang tid, en halv minut eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Eller spicy fish, sådan jeg er hurtig, eller thermal fish, sådan jeg er, hvad hedder det? Ja, sådan det der black-white vision. Og så kan det også være, at jeg er heldig at fange sådan en vendetta fisk, som er jo rigtig sjældent før, nu er spawn rate sat op, så nu i fiskehuller, hvis man bruger en pro rod, så er der 1% chance for at fange den overalt. Og den gør, ligesom en flærgøren gør, hvis man spiser den, så markerer den simpelthen fjender omkring en. Så dem må jeg også godt bruge, hvis jeg er heldig at fange sådan en. Så de er lidt useless egentlig. Jeg vil hellere de andre. Men ja, det kunne da være lidt fedt alligevel. Det er hurtigt igennem min skin til jer. Ja, det bliver bare lige ret hurtigt. Det er sådan her. Så kan I selv stoppe videoen og kigge. Så er der nogle skins, I lige vil se på, om jeg har eller ej. Ellers så kan I også bare gøre det, at I skriver en idé til en challenge. I behøver ikke vælge et skin. Hvis jeg har en god idé til en challenge, så kan jeg bare finde et skin, der sådan nogenlunde passer til. Eller ja. Der er også altid de der superhelte, jeg kan ændre på, så kan jeg sætte et ikon på, så det ligner, at det har noget med det at gøre. Så hvis I bare har en god idé, det er egentlig det vigtigste. Hvilket skin præcis det er, det er lidt lige meget. Det kan jeg altid finde ud af selv, hvis det er det. For eksempel dem her, hvis I har en idé til, hvad der kunne det være, ja, man kunne snipe, nu har jeg godt brugt den før, så kunne man tage sådan en der på. Så er det 200 meter snipe, altså ja, princippet er det. Den er der en, der er god til. Til sådan med at stjæle folks loot. Nå, ja, skide godt. Det, ja. Så hvis jeg har nogle idéer, skriv dem gerne ned i kommentarfeltet. Og ellers så bare lad os komme. Ja, skide godt. Næsten den sætning. Så lad os bare komme i gang. Yes. 3, 2, 1, go! Yeet! Det er fedt. Det er lidt spændende. Så man ikke starter sådan hinanden, så man lige kan se, hvad hinanden har. Det er jo lidt... Ja, jeg er da ikke engang i det spillet. Nå, okay. Det er jeg da heller ikke. Jeg er i bussen, det er vi alle sammen nu. Jeg er i bussen. Hvad helvede! Nå. Men så må vi lande og tage den. Okay, fint. Så lander vi. Vi skal lande et sted, hvor vi kan lande ved siden af hinanden. Det bliver mistigt. Ja, parhold faktisk. Ja. Der er tre hold. Det er godt, vi skal lande ud. Vi lander, vi er bort. Ja. Herdød. Ja. Okay. Så er der helt det godt, også, det var også det hus, jeg mener. Nå, det var godt. Kæft, der er mange mennesker. Helt vildt. Vi vil snipe lige med. Hej. Apropos snipe. Yeah. Kan I se, vi 200 meter oven i den snipe oven, I er ude i? Ja, jeg skal have ramt folk med boogie bombs, for jeg må skyde dem. Den er god. Jeg var kun heal med grøntsager, og jeg må gerne på shield.
Okay. Jeg ville have taget æbler kun, men de har fjernet, så kommer jeg sige om de har fjernet den der æbleting. Ja, der er ikke mange tilbage. Så er der ikke noget jo. Beep, beep, beep. Der er nogen skyder. Ja, okay, den må jeg ikke bukke om. Det laver jeg lige på min egen regel her. Den må jeg godt skyde. Ah, hvorfor hoppede jeg ud? Ja, det er dit job, kunne det der. Ja, den må vi godt lige. Det er min nye regel. Det må jeg godt. De behøver altså ikke dans. Du er det kun en sted. At du så skulle bruge alle dine grøntsager på at dø for all damage, det er selvfølgelig også lidt træls. Jeg må ikke skyde på nogen. Skyde, ikke? Ja. Der er noget blot der, hvad er det? Ja, der er et hegn i vejen. Det er et big shield. Men er det Boogie Bobs blå? Ja, hvad troede du det var? What? Var det ikke lilla på et tidspunkt? Det ved jeg ikke. De er i hvert fald blå nu. Ej, de har aldrig været lilla. De har altid været blå. Jeg smider en big box. Der er Boogie Bobs lige på sig. Han lader bare nævne det. Se, de er blå. Jeg havde ikke set. Der er i det hus her, du er i, tror jeg. Lige herinde. Bip, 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 bip. Bip. Okay, der er 25 mennesker tilbage, jeg har ikke affødet det skud. Skal vi også lige... Jo. Jo, men jeg... Hello, boys. Jo, men det er også først nu, vi har fundet Boogiebomb, så. Ja, jeg skal jo lidt hen i hovedet på dem. Ja, jeg har heller ikke super gode på dem. Jamen, det er mere, fordi jeg skal kunne ramme dem med en Boogiebomb, ja. Nå, true. Ja, men... Han er ret. En eller noget. Han har givet 180, han er nok. Nice. Han har Boogiebomb, spis, Boogiebomb. Lige afsted. Jeg må ikke skyde for ham der. Jeg kan ikke snakke om der. Skyder for mig nu. Kig op mod jer. Han er op. Trykker han er mat. Oh, det er ham. Nice. Ja, jeg må ikke skyde på dem her. Jeg bliver Boogie Bombs. Stå stille. Okay, kom til at tænke på 5. Det er lidt... Ja, der er ikke noget healing eller... Jamen, der er bæver. Ja, der er crashpad der. Han må faktisk skyde. Der er 2 mand, der løber derude. Det er hans hold. Gør jeg. Nej, jeg får lov til det her. Nej, fuck, det gør jeg nok ikke. Fucking hell. Tag en bil, hvis du kan, måske. Ja. Der er en lastbil. Du kan altid køre ind i dem, så må du først skade det. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er lige bestemt. Det er faktisk en god regel. Der er folk her. Jeg tager til Caddy. Det opdager de ikke dem her. Det er det godt i. Drengene, ikke lige nu. Drengene. Stille kan snipe dem. Ja, det gør de. Nej, low fuel, det er ikke fedt. Go. Apigerer de efter mig der? Okay. Reboot. Men hvis Caddy har masser af grøntsager, så skal det er inde i containeren. Pis. Ah, han er nok et at fight. Han spiller et at fight der, tror jeg. Så han løber nok tilbage igen. Okay, Benz, jeg har lige 2 chokepladser mere. Du kan få min kom her, du får min Stark Rifle. Så kan du stå og være træls. Der skal nogle snipes til, synes jeg. Er der crit? Oh shit. Ja, det bliver dit job, men ja, der er jeg prøver at holde dem væk, men jeg har kun sniper. Ja. Oh shit, der er ikke nogen mats. Oh fuck. Jeg er død. Dagen, Bimse. Dagen. Åh, ja da! Jeg har en flopper. Det må jeg ikke bruge. Nå ja, det er fuck. Ja. Bimse. For helvede. Hvad, jeg kan ikke gøre noget, de står alle nu spray på mig. Jeg har en fire trap, det må jeg. Ja, jeg skal i hvert fald gøre nogle pickaxe damage. Er der noget skub? Åh, fedt. Åh, oh, please lige Boogie Bombs. Jeg er her. Åh. Oh. Goddag. Fuck. Jeg dør, når du kun har 400 watt, så er du heldig. Jeg har faktisk lidt. Pickaxe ham. Ja, han har 20 HP. Åh, det var ham, jeg lavede skubbet, tror jeg. Jeg har simpelthen startet med min sværeste. Det bliver... Bimse! Jeg har 8 sekunder. Vi når ikke at få Bimse med. Kan det være du? Jeg må kun skyde, mens jeg har de her fiskeeffekter. De nye. Hvad må du, Isco? Jeg må slet ikke skyde. Jeg må kun heal. Jeg må kun få boss loot. På de der flyvende nogen. Jeg er inde! Nå, dem! Hvad må du, Bimse? Jeg skal lande ved de der fly ting. Jeg må kun bruge loot derfor. Basalt, det ligner ikke, der spawner nogen. De skal være fra starten af runden, ikke? Jeg tror, de godt kan spawne langt sådan inden. Nej. Ah, fuck. For helvede. Jeg er ikke død, jeg har et hold. Det er helt hold. Det er hele det der tomtehold der. I skulle væk. Jeg har ingen våben. Jeg må kun få dem for den boss af der. Og det kræver en nakker. Og der er en boss. Så ja. Det er nakket. Det er rigtigt. Isco må ikke skyde, og der er ikke nogen fly inde i zonen. Så det er egentlig kun begyndt at gøre noget hele gamet. Udover, når vi er nakket.
Og jeg har 20 skud i en FAMAS. Og en fisk til at du må skyde dig. Det er jo bare til ude i zonen ja. For at fly jo. Ja, det er rigtigt. Ja. Der er mange hernede. Ja. Men jeg fanger kun floppers lige nu. Det er ikke fedt. Har du så bare en milliard floppers på dig, eller? Nej, dog ikke. Fordi de huller jeg har haft indtil videre, der har kun været ét en fisk i hver. Har vi nogen stats på, hvor mange er der dør i stormen? Jeg har ingen idé. Det er uheldigt. Altså der er der har challenge, det går du lige skulle undersøge det lidt mere. Nej, men det er en learning experience det her. Okay. Kraft i mig stadig. Nej, de står der stadig, de små svin. Nogen, ja, jeg kører bare væk. Ja, en jeg må bruge til at skyde med. Jeg kan ikke fange andet, der er ikke flere hul. På to kan i cirka 5 minutter. Hop og tilbage. Altså vi kan også prøve at løbe derover mod, og se om du kan komme ind og se om der ligger noget loot på jorden. Der er ikke nogen af dem inde i zone. Nej, men de er lige på kanten. En slurpfisk. Men dem der var på kanten, det var de der, som var blevet lukket. Ja, en flopper og en slurpfisk i år. Stop den 3 gange. Knocked. Nice. Hun har boller. Du skal kaste mig ind. Åh, jeg kan ikke carry dig, når du er vandet. Fuck! Come on! Der er ikke engang nogen respawn vand inde. Den ligger selvfølgelig inde i huset, men der er ikke noget vand inde, så jeg kan ikke fiske mere. Ja, jeg har 2 fisk, det er det. Han one pumpede mig. Pick ikke sammen. Så, er du? Okay, det er... Ja, skide godt. Jeg skal ind til at bygge isko. Jeg synes, det skal shockwave, ikke? Det kommer jeg ikke til. Oh, nej. Ja, er nok det, jeg vil kalde det. Ja, det er ikke den shockwave, der vi snakker om til det. Nej, men jeg vil løbe pushet. Men jeg har... Jeg kærer så bare herinde. Er jeg nede. Fuck, og den ryger snart, den er fisk. Han er cracked. En nok. Ah, så er den anden. Okay. Skyder mig igennem træet. Der ligger en nok, den sidder og racer. De sidder i samme boks. Yeah. Ja. Sæt. Det havde jeg potentielt. De stod der alle tre. Ja, hvis jeg lige havde... Jeg skulle have brugt min bouncer, så jeg røg op i luften. Jeg tror ikke, jeg ville ryge helt ned. Ja. Åh. Det var altså... Det var også en dårlig... altså, jeg får lov til at fraxe. Lige her med pickaxe, det er lidt uheldigt. Ja. Loading! For helvede. Han når det ikke. Nej. Jo, gør okay. Hvad er du, Isko? Jeg må kun have én af hver farve. Ej, hvad er du kødt? Og ja, samme som Bimse før, så de der crash site loot. I kan godt gætte hvad. Ja, det kan jeg godt. Det er noget, okay, det er noget boogie bomb, ja. Bimse, hvad med dig? Jeg er ret sikker på, at jeg kommer op på en lille af ting. Okay. Jeg lander ind i den her, det er nemmere. Der står en. Fuck! Fuck! Det er rigtig gøy. Okay. Vi kan bare overfuck, og så er alt okay. Ja, det synes jeg også. Ja, okay. Men det var... De ramte... Altså, nogle gange rammer de bare ingenting. Det er lidt dejligt. Downgrade? Nej. Piss, hvad har jeg noget guld? Nå, du er dem der. Hvis du vil have dem. Det vil jeg gerne. Ui, okay. Godt loot. Hvad var det, du var ved? Kun det, eller? Skal du også have noget bygge på? Yes. Det skal jeg da i hvert fald. Beep. Tak. 70% er nok. Okay. Ud og køre. Med de skøre? Ja. Yeah. Hvad kalder du mig? Er det mig? Okay. Så, hvor er mennesker i dag? Ja. Yeah. Ikke der, hvor vi lander. Jeg tror, det er fordi, vi lugter alle sammen, så de gider det ikke. Hallo. Så bliver det pludselig stille igen, når vi kommer over. Jeg ved ikke lige... Ah, se. Der er en cracked her i mig. Så skal du boogie. Nå. Ja, så er jeg ekstra boogie på mig. En, der skal lige under mig. Har du fået ham der, Mitchell? Cracked her på mig. Åh, fuck, der er 2 på mig. Jeg boogier. Han skal bare ind. Der er noget, jeg har ikke fået boogie. Jeg kan lige. Nice. Han er død om mig. Ja, han er her. Er han der? Ja, han er hernede. Et eller andet sted er han. Lige sådan af mig. Han hopper videre. Han vil... Jeg aner ikke, hvor vi snakker om. Øst. Hello. Ja, han vil gerne... Han tror, at meget gerne vil vinde ham her. Han er lige der. Jeg bookier ham. Ind igen vinduet. Åh. Oh. Hej, ven. Han er ikke booket. Nå. Edit. Men jeg ved ikke, hvad vinduet er. Jeg har hans tag.
Og han danser der bare. Han er booket, men jeg er også booket. Ja, han får så den her. Kan I lige åbne op? Wait, what? Det ramte ikke. Booket om igen. Jeg har 6 mere, dreng. Okay. Ej, han har det stramt. Sidste tid, så fik jeg ikke som hjem. Jeg kaster en mjølner i hovedbunden der. En gang til! Woo! 4 sekunder. Hvor mange har du tilbage? 3 mere. Okay. En gang til! Når jeg ender til den sidste, så kaster jeg sådan en mjølner. En gang til! Og den sidste, den kommer... Der, du! Wow, det er ikke Mjølner Strike, det der bimse. Wow. Det tager det med ikke GG, det der. Ej. Nå, men du kastede den, ikke? Men nåede jeg det ikke. Jeg vil danse. Det var lige, jeg tænkte, at du glemte det. Ah, okay. Hvor du var ikke... Jeg var stor danser ved siden af ham, jo. Hvorfor er du så tæt på ham, så? Fordi vi holder der fest sammen, bimse. Ja, jeg må kun bruge unvoldet våben. Okay. Så det er hvad? Pump, tag SMG og revolver, tror jeg. Hvad var der, Isko? Jeg må kun bruge shotgun. Siger den er dårlig? Den er da ikke dum. Og hvad dårlig var der, bimse? Jeg må kun bygge med sten. Okay. Hvor lander vi, hvor Isko lige kan dø? Vi skal lande ud på en af de fly, der vil gerne en group. Nå ja. Du kan jo. Unvoldet våben, only. Så det er... Pump, tag SMG og revolver, tror jeg. Wait, fanden har den group ball? Ej, hvad den søgte. Dårligt fundet, Isko. Gå væk. Scope dag er den også unvoldet. Det er rigtigt. Den må jeg også prøve. Hvad havde han? Pump? Han havde en combat, den må du godt bruge. Det er faktisk rigtigt, den er også lort, men det må jeg godt. Så er der noget skjold. Og var det nogle af de der mats for at lage, mand? Han boogiebombede mig, den bitch! Det er ikke venligt gjort, det der. Der er også en mere. Nå, det er deres nej, det er ikke deres bug. Han har bare godt skin. Han har også en boogiebomb. Han havde en chart, den kan jeg lige lave om, fordi jeg gider simpelthen ikke have en combat. Jeg giver ikke combat. Jeg er til det brug med boogiebombs. Prøv at se, min boogiebomb er så bare one pump af en AI. Jeg ved ikke, om du skal bruge det der. Det er uheldigt, Isko. Han er den, doktor. Han er 30. Han er død. Altså han er lødbømse, men okay. Jeg lægger bare alt. Okay, ikke alt. Jeg har stadig ikke fået noget groove i det her game. Nej, og LMG! Åh ja! Den er også unvoldet. Åh ja. Okay, det måske lige. Det er for meget. Ja, det er lidt for meget. Men den er så dejlig. Det er den er, oha. Jeg har ikke engang lootet ind i hangaren. Der er ikke nogen, der har taget den der specielle kist. What the fuck? Jeg bygger mig op til, måske ikke gør det. Det kan du. Åh, oh, ja. Yeah. Skybase ud, Skybase. Okay, jeg prøver. Nu skyder de mig ned. Ja, yeah, de giver score. Kør deroppe. Hej, venner. Hej, vennerne. Der er sgu da en dernede på mig. Hej, vennerne. Hej, vennerne. That's the boys. Hvorfor skyder de så mig ned? Gudda! Jeg vil også bare være med. Jeg havde festet uden Isko. Åh, det er Isko. Tag de tilbage, det der ser ud. Hvad er deres plan? I don't know. Han har Liverpool-moden! Sådan! Jo, ja! Er det jeres, den her med tjæl eller træ, der går ved hvad? Jeg skal begge til. Har I ikke lyst til at være konten, der gør noget? Nå, det vil du ikke. Okay, det ligner ikke dig. Han var så selv ud. Det var så... Wait. Han var ud... nej. Nå, han kommer ind igen, det. Sådan lidt ægget det her. Ja, lidt. Fordi at jeg tror også gerne, at de vil dræbe os. Men de har ikke lyst til at være kons. Nej, nemlig. Den ene er blevet hoppet, to er blevet hoppet. Der er tre. Den ene er gået ned. De andre skal jo gå ned. Ja, der er tre her. De andre er gået ned. Ja. Men der er kun to. Der er to, og så er der to nede. Nå. Hey, de to døde. Wait, what? Wait, what? De døde stormen. Wait, what? Ej, det er simpelthen løgn. Ja, de ligger døde dernede. Nej, hvad? Okay. Jeg bare skal det alle sammen ned. Nu ser vi, hvad der sker. Men... vi kan også bare vente til den går i 0, og så se, hvem der vinder. Må jeg gøre det nu? Hvad sker der? Er den ikke lille nok nu?
Lol. Wow. Jeg overlevede i 3. Nej, jeg så. Nej, wait. Okay, nu går de imod dig. Åh nej, de er ikke glade for at blive. Jeg overlevede i 3. Det er også klart, det er tavle til det. Jeg har ramt 30 eller 60. Jeg fik jo bare den ene med 102. Ej, han 200 for damage. Nå, jeg kaster ham op, så han bliver hebet. Nej. Nej. Hvad fanden var det for noget, det der? Oh my god. Ja. Det er godt, du fik ordentligt værsetøj, så du kunne være med i skovar. Jeg ved ikke nu, det er altid sagt skov for min chance, det der. Nej, du er ikke. Nej. Jo, jeg har købt flytrap. Nej. 2.000 Baybox. Virkelig andet end en mob Luffy med det skin, så køber du det selv. Team Assemble. Hvem sætter over det? Hvad jeg er du, Isco? Jeg må skyde ting, jeg har fisket. Hvad er du, Kørte? Jeg må ikke løbe, hedder det. Du må ikke løbe? Hvor du sidder fast i jorden? Ja. Jeg må kun trap folk. Jamen, jeg er pumpet, Moni. Pump. Kæft, jeg er fast. Jeg var lige ham der, okay. Han er knocked. Kæft, jeg er fast! Er en af den knocked i den side, der var? Flere endnu, ikke? Det tror jeg ikke. Det er side. Der var en. Men det var da godt, at der er en anden her. Jamen, så går jeg lige stille over Razor. Jeg kører over Razor, det er smart. Så laver vi lige et barn med respawn-vanen her også. Det er hyggeligt. Ja. Jeg har shockwaves, eller nej, shockblasts. Du må så automatisk med dem, eller hvordan fungerer det? Ej, det er jo forfærdeligt at svømme. Ja, jeg har sgu nok bygge. Kom med, Isco. Du er bare like. Slå. Jeg kommer! Jeg fisker tingene. Åh, helvede, du var fast, Kula. Det er simpelthen så fast. Og det var, vi skal have dig op og flyve, måske. Jeg har fået to af de her nu. Hvordan fungerer? Nu tester jeg bare lige, om det... lidt hurtigere går det, mand. Det er ikke dumt. Shit! Kommer så... Oh nej. Jeg glæder mig ikke til, at vi skal ud på AD&T igen. Jeg har til gengæld masser af shieldfish. Oh fuck! Okay. Ja, der er lige et par stykker af min boksen. Det er blevet ramt. Par stykker af den. Oh my god, det er jo... så langsomt. Prøver vi at se sådan her. Nej, big pump. Hvad skal du? Jeg skal hedde nogle hopklopper til. Jeg tænker, jeg skulle bruge det her skin til et eller andet. Og ja. Så tænker jeg, der kommer det der Ant-Man hus. Og så tænker jeg, ja. jeg havde ikke en myre, så en moth, det var det tætteste, jeg havde. Så jeg skal have loot derfra. Så skal vi dernede. Okay. Ja. Er der flere keys? Hvad er det her? En blå sniper. Ja, okay. Jeg fangede ikke nogen af dem. Nej, der er også kun 10% chance, og det er hvis man som pro-rod, jeg ved ikke, om der er også lidt anderledes end normalt. Der skal være en pro-rod. Ja, det tror jeg, du skal. Nå, der er jeg også stacked her. Jeg har to big shields, der kan du få den ene. Så er vi i... du skal selvfølgelig have nogle hopfloppers ind. Ja. Skal vi bare rift imod A? Hvad skete der? Hvad? Jeg er el. There was a problem. Your account is no longer has play access. What the fuck? Ah, men for helvede, kønne. Hvad bliver du bandet for midt i det hele nu? Hvad? Ja, det er da fordi, du står og griefer den Skybase. Så er der reportet for griefings. Hvad? Det må du da kunne forstå. Okay. Det er hvad? Det er lidt spændende. Det er faktisk meget spændende, det her. Successful dog. Okay, jeg har måske også et problem med. Jeg har heller ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke access. Vi er alle sammen blevet bandet. Nej! Ej, men nej. Altså... Nej!
This is so sad. Quit. Jeg var også inde i gamet. Jeg røg ikke ud. Nå. Jeg bulkebombede dig. Nå, okay, okay. Ja, jeg tror sgu, jeg tror det, jeg tror ikke, de vil have os til at vinde. Nej. Jeg tror, de vil have os til at slutte der, du. Ja, det er en mærkelig slutning, men ja, det er vel, ja. Vi skal bare forestille dig, at vi vandt. Ja, det gør vi. Og så var vi så gode, at vi simpelthen blev bandet for hacks. Intet mindre. Ja. Skide godt. Farvel. Farvel. Like for helvede. Også det. Og subscribe. Også det, ja. Er der en... Og brug vores kode i iShop. Også det, ja. Hashtag blive partner. Ja, nemlig. Ja, jeg tror, vi har det hele nu. Farvel. Og find mig på Tinder. Nej, det er noget. Nej. Det er lidt for... Ja, det er det. Ja.